Ja, god aften. Så er jeg den her før reklamerede geolog, som er kommet på banen. Og vi har jo hørt en hel masse lidt vidtløftige teorier, og vi har hørt om folk, der betjener sig af store maskiner, som gør mærkelige ting, prøver at få indblik i mørke kræfter. Det synes jeg lyder lidt uhyggeligt. Derfor så tror jeg, at jeg prøver at få det i bogstavets forstand ned på jorden, og noget, vi kan forholde os til. Så jeg skal prøve i løbet af den næste halve time at give os en jord, vi kan leve på, noget landjord, vi som mennesker kan leve på, og få en anden form for liv til at opstå på den her planet. Troels prøvede at antyde, så er geologi ikke helt så fint som fysik. Vi gør det også som geologer, der plejer vi at sige, at geologi er den eneste videnskab, hvor fødderne er vigtigere end hovedet. For det drejer sig jo netop om at gå rundt ude i naturen og faktisk se, hvordan det ser ud i virkeligheden. Og I kan forestille jer, at det kan være lidt ensomt at stå heroppe som geolog blandt sådan nogle folk. Og derfor har jeg taget en ven med. Det er den slags venner, geologer omgiver sig med. Og det er en sten. Og det er sådan set for at prøve at illustrere noget om, hvad man faktisk kan bare med sine fødder, et godt fjeld et eller andet sted og sine øjne. Fordi det, vi betjener os af som geologer, det er som sagt at gå ud og betragte verden, som den er. Og det er faktisk forbløffende meget, man kan finde ud af, bare ved at se sig omkring den verden, vi lever i i dag, se, hvordan processer foregår, hvilke resultater det laver. Når så vi går tilbage i den geologiske historie, så kan vi se produkterne igen, og vi kan forstå, hvordan det hele er gået for sig. Så den her sten, jeg har med, det er ikke en hvilken som helst sten. Den kommer jeg tilbage til om lidt. Fordi at nu fik vi jo et lidt, kan man sige, ufærdigt produkt leveret fra vores astrofysiker, eller partikelfysiker, nemlig et system med nogle klumper, som han så summerende betegnede vores solsystem. Jeg tror, jeg vil tage mit udgangspunkt i, hvor jorden, som vi kender den i dag, starter. Og det hele det starter med, at vi har fået dannet de her klumper planeter, som drøner rundt om solen i sådan en pænt plan, alle sammen i det samme plan. Men det var så uheldigt, at lige efter planeterne var blevet til, så var der ikke kommet rigtig god trafikregulering i det her system endnu. Og det var så uheldigt, at det, der nu er jorden, det var faktisk en bane, som var delt af to planeter. Den ene på størrelse med Mars, og den anden en lille smule mindre, end jorden er i dag. Og de her to planeter, de kørte rundt i det her, og det skulle gå galt en dag. Og cirka 50 millioner år inde i solsystemets historie, så gik det så også galt, at de to planeter kolliderede med hinanden. Og den ene ramte skævt ind på den anden. Vi kan sådan set rekonstruere i dag, sådan nogenlunde, hvordan det er sket. Den ene ramte ind i den anden. I kan forestille jer, et nedslag på jorden er noget på størrelse som Mars, der rammer ind på siden. Og vi kan se, hvordan det skete i dag, fordi at vores jord roterer stadigvæk. Det er den blev sat i spind, da de to ramte sammen. Det er det spind, som jorden kører med. Og det har ramt skævt på, fordi jordens akse den står i en lille vinkel i forhold til vores omløbsbane om solen. Det er alt sammen resultater af den her kollision, som skete for et eller andet sted i nærheden af 4,5 milliarder år siden. Og det skulle vise sig at være en rigtig heldig begivenhed, men lad os lige se, hvad resultaterne af det var. I kan forestille jer, at jeg tager Mars og klasker ind i jorden. Der kommer en utrolig masse energi, der bliver udløst. Det første, der sker, det er, at begge de to planeter har metalkerner, ligesom jorden har en jernkerne. De to kerner smelter sammen til én jernkerne, mens det klippemateriale, det man kalder kappen, som sidder udenom kernerne på planeter, det bliver for en stor del spredt ud i en kæmpestor eksplosion ud i verdensrummet omkring de to, den her kollisionssted. Og det meste af det falder tilbage igen ind og samler sig til det, der nu er jorden. Men en lille del af det er kommet så langt væk, at det kan samles om sig selv, i stedet for at drøne tilbage ind til den her kerne, som ligger inde, hvor vi har jorden i dag. Det samler sig til månen. Og grunden til, at vi har den her teori, det er sådan set, at månen er en mærkelig ting, fordi månen har ikke nogen metalkerne. Månen består kun af de ydre dele af planeter, og derfor kan vi se, at vi har dannet planeter med metalkerner først. To er klasket sammen, kernerne de har ligesom hængt sammen, mens det løse materiale, kan man sige, udenom, det er drønet ud og har lavet månen. Og månen, den kører, som I jo ved, i samme bane rundt om jorden, som jordens egen rotation. Og det er med til at stabilisere jordens rotationsakse, sådan at aksen den bliver ved med at køre, som vi synes, den skal. Og det kan vise sig for os at være vældig praktisk, fordi hvis den ikke gjorde det, så kunne den sådan set ligge og lægge sig, som den ville. Og man kunne måske have en situation, hvor den lagde sig ind og pegede ind mod solen i et stykke tid, så den ene halvdel af jorden ville være glående varm,
hele tiden, og den anden halvdel vil være frysende kold hele tiden. Så det, at vi har en akse, som vi har nu, og jorden den drejer rundt om den, det gør, at solens energi bliver fordelt jævnt over hele planeten, og giver mulighed for, at livet kan eksistere her på planeten. Så det var det ene resultat af den her sådan, store kollision. Et andet resultat af kollisionen, det var, at som sagt, der kom en hel masse varme ud af den, og en del af den varme, den er stadigvæk gemt inde i jordens indre i dag. Cirka en tredjedel af den varme, eller den energi, som jordens dynamik bliver drevet af, vulkanisme, jordskælv, alle de her ting, det er faktisk restvarmen fra det her, den her begivenhed, som stadig ligger derinde og ikke rigtig kan komme ud. Så det driver en del af jordens dynamik. Noget andet, der skete, det var, at jorden fik en atmosfære, som er meget anderledes end den, vi har nu. Fordi den bestod af fordampet bjergartsmateriale. Den var nogle tusind grader varm. Jeg kan forestille en atmosfære, som havde måske adskillige 100 atmosfæres tryk, bestod af bjergartsdamp. Og den var fuldstændig ugennemsigtig for varmestråling inden fra jorden, så jorden kunne ikke køle af igen under den her atmosfære. Men i løbet af et eller andet antal år, som vi ikke kender, men måske i millionklassen af år, der begyndte alligevel den her sky at fortætte, og vi fik alt det her materiale til at synke ind. I det oprindelige materiale, som jorden er lavet af, alle de her stumper ud fra det her, fra det her solsystem, som vi hørte om før, der var blandt det materiale, var der en lille smule vand. Og det vand, det var også med i den her atmosfære, og der var også kuldioxid med i den her atmosfære. Så da først det faste materiale var kondenseret og kommet ind, så havde vi en atmosfære tilbage med kvælstof, kuldioxid og vanddamp. Nede under det havde vi et magmaocean. Vi kan forestille os, at jorden var dækket ligesom et hav i dag, men af måske 100-200 km tykt hav af smeltet bjergart. Altså ligesom det, der kom ud af en vulkan i dag. Så vi havde et magmaocean nede under den her atmosfære. Men så snart at alt det her tykke materiale var drønet ud af atmosfæren, så blev den gennemskinlig for varmestrålingen, og så kunne magmaoceanet begynde at køle af, og det trak skorpe. Vi fik det som en første skorpe på jorden, en fast skorpe. Og da den var kommet, så kunne det hele køle ned, og det første hav kondenserede oven på den her skorpe. Da det første hav var dannet, og det er faktisk meget interessant, man kan lave eksperimenter med, hvordan det hele vil gå i sådan en stor sky. Inde i den her sky, i løbet af 0,5, fandt alle kloratomerne og alle natriumatomer, ikke alle natriumatomer, men alle kloratomer fandt et natriumatom at hænge sammen med. Da det hele kondenserede, så kondenserede natriumklorid, altså salt, også ned på det, som noget af det sidste. Så vi kan sige, at det første hav, vi havde på jorden, var et hav af saltvand, ligesom det, vi har nu. Så saltvandshavet, det er altså noget, vi har haft gennem hele jordens historie. Man troede engang, at salt var noget, der blev vasket ud af klipperne over meget lang tid, og så efterhånden blev havet saltere og saltere. Men vi ved nu, at det var altså noget, vi er født med som planet. Men det her salte hav dækkede sig jorden. Så havde vi omkring 100 atmosfæres kuldioxidtryk. I dag der taler vi jo om, at kuldioxidtrykket på jorden det er nede i tiende dele af promille. Og det er nok til at lave en drivhuseffekt, der holder vores jord varm i dag. Men på det tidspunkt var der altså omkring 100 atmosfæres kuldioxidtryk. Og det her kuldioxid, det laver kulsyre, når det møder vandet. Kulsyren reagerede med klipperne nedunder og blev til kalksten af en eller anden form. Og det hele blev på en eller anden måde blandet ned i det her magmaocean nedunder og blev trukket ud af atmosfæren i løbet af måske nogle millioner år. Så på den måde fik vi altså lige så stille tømt vores atmosfære for det her kolossale mængder af kuldioxid, som var i den. Men der var alligevel meget kuldioxid tilbage i den tidlige atmosfære, og det skulle vise sig at være en rigtig heldig ting. Fordi på det her tidspunkt i jordens historie, hvor vi er tilbage, skal vi sige 50-100 millioner år inde i solsystemets historie, der var det sådan, at solen var stadigvæk ung og slap. I ved, hvordan det er med unge mennesker. De stråler ikke nær så klart og tydeligt, som når de bliver lidt ældre. Det gælder også for stjerner. Så den tidlige jord, det var badet i et sollys, ligesom hvis vi har sådan en partiel solformørkelse i dag. Altså omkring 30% mindre sollys kom der på jorden på det her tidspunkt. Og derfor var det sådan set heldigt, at man havde et godt drivhuseffekt, en god drivhuseffekt i atmosfæren, som kunne holde det tidlige hav flydende. Nu er vi måske kommet 100-150 millioner år ind i jordens historie. Vi har fået en jord, vi har fået et hav. På det her tidspunkt havde vi ingen landjord endnu. Så vi havde altså en planet, som var dækket af hav over det hele.
Så nu skal vi jo så se, om vi kan gøre noget lidt mere ud af historien fra, at vi har fået det her. Det kan vi nogenlunde regne ud med de samme lumske metoder, som Troels gjorde før, fordi vi kan ikke observere det mest af det direkte. Men hvis vi så nu skal til at observere faktisk, hvad det var, hvad vi har tilbage fra den her tid, så skal vi rykke omkring en halv milliard år frem i tiden. Vi skal rykke frem til et eller andet sted i nærheden af 4 milliarder år tilbage fra nu, omkring en halv milliard år inde i jordens historie. Der får vi de første bjergarter på jorden bevaret, som vi kan gå hen og kigge på. Og blandt dem, der har vi i Grønland, der har vi nogle bjergarter, som er 3.800 millioner år gamle. Og det er et tal, som er meget svært at forholde sig til. Jeg tror ikke, jeg kender nogen, der ved, hvad det betyder egentlig. Man kan lære at sige det uden ad, men jeg tror ikke, man kan forstå det. Men alligevel, hvis man skal sætte lidt i perspektiv, så er det en fjerdedel af alt tid, der har eksisteret. Tid opstod jo ved det her Big Bang, som vi hørte om før, som fænomen. Og en fjerdedel af alt tid, der har eksisteret i universet, det er det, de her bjergarter repræsenterer. Og det mest utrolige er, at selvom de har overlevet gennem en fjerdedel af universets historie, så kan man altså samle en sten op og kigge på den, og så kan man se i de her strukturer derinde, præcis hvad der er sket, der hvor den blev dannet for 3,8 milliarder år siden. Så den her sten, den viser en ting, som måske umiddelbart kunne være, efter det jeg lige har sagt før om USA'en og sådan noget, kunne være forholdsvis banalt, men vi kan se, at der er sedimentlag i den. Der er noget, som er aflejret under vand. Og dengang stenen her blev fundet for en 20 år siden efterhånden, vil jeg gætte på, der var det sådan, at der troede man stadigvæk på, hvad fysikere fortalte os om den tidlige del af jordens historie. Og fysikere, de havde altså fået den her sådan udmærkede idé, synes de selv, at havene er noget, der opstod sent på jorden. Og det rationale var de nået frem til ved at se på, at når man har et vulkanudbrud, så kommer der damp op gennem den her vulkan. Og så har de sagt, aha, der kommer så meget damp op gennem vulkan. Okay, hvor lang tid skal det så have vulkanudbrud for at fylde haven op med vand? Så kan vi regne tilbage, så bliver det et eller andet forholdsvis bedrøveligt kort tidsrum, at der har været hav på jorden. Hvad de ikke tænker på, det er jo, det vand, der kommer ud af en vulkan, det er havvand, som vulkanen suger ind gennem sine rødder. Så derfor så skal man jo altid sådan lige tjekke en ekstra gang på, hvad det er, de siger. Men der kan man sige, der har vi allerede her, bare med vores blotte øjne, ved at gå hen over en klippeflade et eller andet sted i Grønland, kan vi besvare et spørgsmål, som vi troede, vi kendte svaret på, og det kan vi allerede sige, det er forkert. Der var faktisk hav på jorden for 3,8 milliarder år siden. Når så man går rundt og kigger lidt nærmere på, og ser sådan en som den, jeg har taget med her, det er jo ikke en helt tilfældig en, jeg tog med, men de her fine, tynde sedimentlag, når man ser på dem, så kan man jo dels se, at de er aflejret af noget ler, som har lagt sig ud på havbunden over lang tid. Men så kan man også se, at de er sorte. I kan måske se det her. En sort sten. Det er ikke, fordi jeg har snydt med en speedmarker eller noget. Det er faktisk sort lag. Og hvis man begynder at undersøge nærmere, hvad det er, så kan man stadigvæk, uden brug af noget instrument eller nogen som helst avancerede ting, kan man se, at grunden til de sorte, det er, at der er små korn af et mineral, der hedder grafit i det her. Grafit, det er kulstof. Og allerede her, der begynder plottet af plottet thickening, som man siger. Fordi kulstof i vores region af solsystemet, der er sådan, at blandingsforholdet mellem ilt og de andre grundstoffer er sådan, at kulstof, der er altid ilt nok til, at alt kulstof på jorden skulle bo sammen med noget ilt, og i form af enten kuldioxid i luften, eller kulsyre i havet, eller kalkbjergarter nede i jorden. Kul har ikke ligesom nogen grund til at rende rundt bare som sig selv på den her jord. Men vi kender, og det kender I alle sammen til, at nogle af jer har prøvet at sætte en kylling ind i en ovn, for eksempel, skulle op på 500 grader, da den stod i 3.800 millioner år, så kan I forestille jer, hvordan den ser ud, når I prøver at tage den ud igen. Det er det, vi ser her. Der har vi altså noget materiale, som nu er kul, men som på et eller andet tidspunkt har været en anden form for organisk stof, fordi den måde, at kul bliver skilt fra ilt på jorden, det er gennem biologiske processer i alt. Det er stort set den eneste måde, det sker på i noget større omfang. Så bare ved at se, at der er kul i den her sten, kan vi allerede nu sige, at for 3.800 millioner år siden var der meget sandsynligt, muligvis, formodentlig, liv på jorden. Nu er det jo sådan, at hvis man skal have den her tur til Stockholm, og det får vi jo ikke nogen af os her, men bare måske så til Lund eller et eller andet, så skal man jo kunne mere end at sige, at det var der formodentlig nok.
Og der er det så heldigt, at kulstof det har flere forskellige isotoper. Det glemte han selvfølgelig at sige. Det havde vi aftalt, han skulle sige, at der var isotoper i den her sky, men lad nu det ligge. I hvert fald så er der altså flere forskellige versioner af de samme grundstoffer. Og kulstoffet har to versioner, som er stabile, nemlig en, der hedder kulstof 12, og en, der hedder kulstof 13, som har henholdsvis 6 og 7 af de her neutroner, vi trods alt fik lavet før. Så det her kulstof, de to isotoper forekommer i et bestemt blandingsforhold, og det kommer ud af, de processer, der sker inde i stjernerne og alle de her forskellige ting. Der kan vi ved udmærket, hvad blandingsforholdet er mellem de to isotoper, og vi kan måle det ude i naturen omkring os. Men hvad vi også kan se, det er, at når planter og mikroorganismer laver organisk stof ud fra kuldioxid i luften, så går processen lidt hurtigere med den ene af isotoperne, den hedder kulstof 12, og lidt langsommere den, der hedder kulstof 13. Så når vi har organisk materiale, så har det et karakteristisk underskud i kulstof 13, og det kan vi genkende i et eller andet materiale. Og gud hjælp mig, hvis man prøver at undersøge isotopforholdet i kulstof i den her sten, så får I nøjagtigt det samme, som hvis I tager jeres akvarienet og går ned i Furesøen eller ud i Øresund og tager en portion alger op og analyserer dem. Det er gud hjælp mig nøjagtigt det samme, som viser for det første, der var faktisk liv på jorden for 3.800 millioner år siden. Det andet, det viser, det er, at livet på jorden tilsyneladende er en vældig konservativ konstruktion, som gør cirka det samme. Når først det er fundet ud af det, bliver det ved med at gøre nøjagtigt det samme over meget lange tidsrum. Se, nu har vi så konstateret, at der er liv på jorden, og det er jo alt sammen udmærket. Der var liv for 3.800 millioner år siden. Flytter det noget? Ja, det gør en lille smule i hvert fald. Fordi at, nu skal jeg lade være med at nævne nogle speciel professionslinje, som har påstået, at der kunne umuligt være liv på jorden tidligere end for 3,5 milliarder år siden. Men grunden til, at man havde den påstand, det er, at vi kan observere, at de store nedslag på månen af meteornedslag, de er alle sammen et eller andet sted i nabolaget af 3,7 og lidt ned efter milliarder år gamle. Og derfor sagde man, at jorden må have været blevet konstant steriliseret af meteornedslag frem til for cirka 3,5 milliarder år siden, og først på det tidspunkt var der mulighed for, at liv kunne etablere sig på jorden. Men her kan vi altså se, at livet fandtes før den tid, og tilsyneladende ser det ud til, at det samme slags liv, som vi har nu, det gør nøjagtigt det samme, som livet gør på jorden i dag. Så er det jo, at når man så er geolog, som jo finder sine venner blandt stenene, at man spørger sig selv så, okay, nu har jeg så fundet ud af, at der var liv på jorden for 3,8 milliarder år siden. Hvad rager det egentlig mig? Det kan man så tænke lidt over. Men det første, man måske skulle begynde at se på, det er så, okay, hvad er det egentlig grundlæggende, at alt liv er karakteriseret ved? Det er det her stofskifte. Stofskifte, det er altså, at det tager et eller andet fra sin omgivelse og putter noget andet ud i omgivelserne. Og så har det nogle processer undervejs, som det driver, og som vi trods alt igen fik rigtig fat i før, så gør det meget stor del af det ved hjælp af solens energi. Men er det nu noget, vi altid har kunnet på jorden? Jeg tror, biologer og folk, der studerer, hvordan livet fungerer, er alle sammen helt enige om, at fotosyntese, den her proces, hvor de levende organismer tager energi fra solen og bruger det til sine formål, det er faktisk en ekstremt kompliceret og meget, meget avanceret proces. Og den er faktisk så avanceret og så underlig og mystisk og mærkelig, at den kun er sket opfindelsen, kan man sige, i hele livet på jorden. Evolutionen af den strategi, den er kun sket én gang. Alle, der bruger det i dag, de bruger nøjagtigt den samme modul, som er opstået én gang ved en tilfældighed et eller andet sted. Så derfor så er det i hvert fald en særhed, som formodentlig ikke er noget, de første organismer på jorden har haft. Som vi jo forestiller os, at livet i lang tid har levet af kemisk energi. Det samme, som man trækker ud af et batteri, men der findes faktisk kilder til kemisk energi i jorden. Der er bare meget, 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 meget lidt af det. Så det første liv må have været ekstremt deprimeret og haft en trist og begivenhedsløs tilværelse, hvor intet skete. Fordi det skulle leve af en lille smule kemisk energi, som kom ud af jordens indre. Ud af jordens indre kommer der ud på en kvadratmeter, der kommer en tiendedel watt energi på en kvadratmeter. Af det, det er altså varmen, der kommer ud. Måske en promille af det vil blive sat om til kemisk energi, som nogen kan bruge til at leve af. Så det er altså forsvindende lidt, man har at gøre godt med. Kan I forestille, at man bor på den her kvadratmeter som nogle organismer på den tidlige jord, så kigger man op fra solen, der kommer 340 watt
energi ned. Og man skal leve af den der sådan lille bitte mikrowatt, som er dernede. Og det er meget, meget trist. Og derfor så var det så, at man fandt ud af, at hvis nu, se, og det er endnu værre, det bliver endnu værre, det lys, der kommer fra solen, det kommer jo i de her små portioner, fotoner, og energien i en enkelt foton, det er lige præcis ikke nok til, at man kan gøre noget som helst med den. Det er noget, man kunne finde på at gøre på en jord, det er at splitte vand, for eksempel vandmolekyler, som man bruger brinten og ilten til nogle forskellige ting. Men den energi, der kommer i en enkelt foton, det er for lidt til, at det kan ske, og derfor så har vi stadigvæk havet. Det er jo så meget heldigt, for ellers var det jo blevet splittet til atomer, og de var alle sammen røget ud i verdensrummet. Men fra et brugssynspunkt, så er det lidt uheldigt. Og det, som fotosyntese går ud på, det er, at man har nogle pigmenter, som opsamler energien fra solen, og det, de gør, det er, at de kan spare sammen. De kan tage energien ud af flere fotoner, der kommer efter hinanden, og spare sammen, indtil man er nok til at klippe den der binding mellem brint og ilt. Så kan man klippe sit, kul og ilt i kuldioxid. Så kan man klippe, så kan man sætte kulstoffet fast på et vandmolekyl, så har man sukker, så kan man smide ilten ud til højre, og så har man en atmosfære med ilt i på efter tilstrækkeligt lang tid. Men det snedige ved det er altså, at man kan lave solens energi om til noget, man kan leve af. Og det gjorde pludselig, at livet kunne få en kolossal større udbredelse, meget mere aktivitet. Det kunne fuldstændig, det revolutionerede fuldstændig livet på jorden. Så spørgsmålet er selvfølgelig for mig som geolog, hvornår blev fotosyntese så betydningsfuldt? Havde det egentlig nogen betydning for vores jord? For det første, så kan man igen, uden store instrumenter eller andet, kan man sige, okay, der er kul nok i den her til, den er sort. Vi kan faktisk se, at der er rigtig meget kulstof, som er drønet ned på havbunden på det her meget tidlige tidspunkt. Vi kan sige, at den her centimeter, vi har her, det har taget i omegnen af måske 10.000 år at aflejre den. Og vi kan regne ud, hvor meget kulstof, der så er kommet ned på den her kvadratmeter. Og der kan vi sige, at det er fuldstændig umuligt, at så meget kulstof kunne blive bundet, hvis ikke man havde adgang til solens energi på det her tidspunkt. Vi kan også lave nogle andre fixfaktorier, men det kræver faktisk nogle instrumenter, og dem har jeg lavet af, som om vi ikke bruger. Så derfor lader vi det ligge. Men konklusionen er, at livet var i stand til at udføre fotosyntese for 3.800 millioner år siden. Så nu er vi så langt. Det har sådan noget med energi. Det kom lidt tættere på noget, der interesserede mig, så derfor så er, kan man sige, det begynder at rave mig en lille smule i hvert fald. Men det andet, vi kan se her, det er jo faktisk, at det her materiale, vi har her, det her sådan sorte skifer, det er jo lavet af ler, sagde jeg. Det, vi har nede under her, det er basalt, altså et vulkansk produkt. Se, ler, det er dannet ved forvitring af basalt. Forvitring, det er en kemisk nedbrydning af et eller andet. Hvis nu forestiller dig, at man har en jord, hvor overfladen består af basalt, men der er et hav ud over det hele, og så lader man det ligge. Og har man haft det liggende en uges tid, eller to måske, så sker der det, at vandet reagerer med basalten, og i løbet af en uge eller to, så er der kemisk ligevægt mellem de to ting. Så har basalten noget af den opløst i vandet, så er der kemisk ligevægt, så stopper reaktionen. Så derfor kan man sige, at hvis ikke man har et eller andet mekanisme til at opretholde uligevægt, så vil man ikke have nogen forvitring af overfladen på jorden. Se, der er det så, at det her med fotosyntesen kommer ind, fordi at pludselig så har livet altså adgang til energi nok til at kunne lave en omsætning og nedbryde det her materiale, for eksempel med den her ilt, det frigiver, som et eksempel. Det kender I alle sammen fra jeres cykel. Hvis den bliver sat i forbindelse med ilt, bliver den nedbrudt og bliver til noget leragtig rust. Det her har vi en klippe, det samme er sket for. Og det er simpelthen, det viser sig, at hvis man prøver at regne efter, så den mængde energi, som fotosyntese trækker ud fra solen og putter ned i det geokemiske kredsløb, putter ind i jorden i at få jordens geologi til at virke. Det viser sig, at det er cirka 4 gange så meget energi, som al den energi, som bliver omsat ind i hele jorden. Så hvis I har en kvadratmeter af jordens overflade igen, kan I prøve at tænke, at I laver en kegle, som går 6.350 km ind til jordens indre, helt ind til midten. Inde i hele den der kæmpe store ting, der omsættes kun en fjerdedel af den mængde energi, der omsættes lige på overfladen, hvor mikroorganismerne lever og tager energi ud af solen. Så det viser sig, at hovedmaskinen på den her planet, vi lever i, det er livet. Og grunden til, at de kan være så aktive, som de er, det er, at de har fundet ud af, hvordan de kan lave den her solenergi om til kemisk energi og bruge den til at simpelthen nedbryde vores ellers så udmærkede basaltoverflade. Se, basalt, det er standardvaren på en planet som vores.
Venus, vores nabo, har også en overflade basalt. Mars har en overflade basalt. Månen har en overflade basalt. Asteroiderne har basalt. Basalt, det er simpelthen sådan ligesom metervaren i vores solsystem, og det er det første, der opstår, når man smelter på en standardplanet som vores. For at komme fra basalt til et eller andet, som er mere interessant for os, vi ved alle sammen formodentlig, at kantstenene herude på gaden og brostenene og alle mulige andre steder, de består af granit, og vores kontinenter, det vi lever på, er granit. Se, granit er en bjergart, som vi alle sammen tror er normal, fordi vi ser den rundt omkring os. Men hvis man prøver at undersøge det nærmere, så viser det sig, at granit er en ekstrem sjælden og meget, meget, meget usædvanlig bjergart. Den findes kun på vores planet. Vi har ikke set granit andre steder i vores solsystem. Vi kan ikke se efter den andre steder end i vores solsystem, men det er her, vi har set den. På jorden, der udgør den, ud af de 6.350 km ind til jordens indre, der udgør den måske en 15-20 km i en tynd, tynd hinde på overfladen af jorden. Og ikke nok med det, vi har kun nok af det til at dække en tredjedel af jordens overflade. Så granit er en meget usædvanlig bjergart. Vi kender den kun på jorden. Men så endnu mere ejendommeligt, det er, at kontinenterne på jorden, de har heller ikke været hele tiden. Jeg startede med at sige, at jorden var vanddækket i starten. Det viser sig, at frem til for cirka 4 milliarder år siden, havde vi ingen kontinenter. Vi havde kun basalt med et hav ovenpå. Nu har vi så de her kontinenter, som dækker en tredjedel af jorden. Hvis vi undersøger dem, så viser det sig, at de er vokset stille og roligt gennem hele den her periode på cirka 3,5-4 milliarder år. Og det, man kan prøve at tage sig med tankeeksperiment, det er jo så, altså for det første kan man i hvert fald sige, at granit, det er altså ikke noget, der dannes bare sådan lige på en planet. Det kan vi se, det er ikke på de andre. Vi kan også se, at den første 600-700 millioner år af jordens historie fik jorden ikke taget sig sammen til at lave noget granit. Og pludselig begyndte det at lave granit og har gjort det lige siden. Og hvis man, nu hørte vi jo, at Lundbeck for eksempel er en slags virksomhed, og der er mange virksomheder, alle der har en virksomhed, de ved, at man har nogle ting, som man laver om til nogle andre ting ved hjælp af forbrug af noget energi. Man har nogle ressourcer, man laver til nogle produkter, og det kræver alt sammen noget energi, man putter ind. Hvis man nu har meget dyr, meget lidt energi, ja, så må man lave forholdsvis lille sortiment af produkter, og man kan ikke gøre det særlig hurtigt. Hvis man har fuldstændig fri adgang til maskineri, kan man lave mange produkter, og man kan gøre det hurtigt. Og det, man kan forestille sig, det er, at den samlede energiomsætning i jorden, i den tidlige jord, der var simpelthen ikke råd til at have det her i produktsortimentet. Da jorden pludselig fik femdoblet sit energibudget, blev der råd til at få et nyt produkt på markedet, granit, og man begyndte at bygge kontinenterne, og det har man gjort lige siden. Så det er jo så en meget overordnet betragtning, men for nu at komme tilbage til det, vi ser her i den her sten, som det hele jo handler om, så har vi det her ler. Det interessante er, at vi ved sådan set godt, hvordan granit dannes. Dannes nemlig, når man tager noget som basalt, vi har hernede, og forvitrer det, og lader det reagere med vand, og vi danner for eksempel ler og den type mineraler her. Når det synker tilbage ned i jorden, som sådan noget gør, når det har ligget i lang tid oppe på havbunden, synker tilbage det i det her pladetektoniske system. Når det kommer ned i varmen, så begynder det at smelte. Det smelter delvis, noget bliver tilbage og synker videre ind i jorden, men noget smelter og begynder at skille sig ud. Og det, der smelter, når man varmer en forvitret basalt, noget ler op, det er, at der kommer noget granit smelte ud af det. Granit er let. Det er lettere end basalt, og derfor stiger det stille til værs og lægger sig op på overfladen som skum oven på sådan en syltetøjskoger eller et eller andet den retning. Så vi kan sådan set lave en udmærket forklaring om, at hvorfor at vi ikke har kontinenter på den tidlige jord. Hvordan vores egne kontinenter er opstået igennem de her sådan, seneste 4 milliarder år, simpelthen fordi, at fotosyntese har overtaget vores, kan man sige, at det har fået adgang til nye kilder til energi. Så når vi ser på den jord, vi har i dag, og skal prøve at forestille os, hvordan egentlig livet er opstået på jorden, ja, så har vi selvfølgelig nogle udmærkede idéer om, hvordan udgangspunktet var. Men i virkeligheden så er vi lidt på herrens mark, fordi den jord, vi lever på i dag, det er stort set et produkt af de levende organismers tilstedeværelse. Vi tænker nogle gange, hvad er det egentlig fantastisk, at jorden er et sted, som lige passer til de levende organismer. Men det er faktisk, fordi et langt stykke hen ad vejen, at levende organismer har kontrol over jorden. Vi har i dag en udmærket atmosfære. Vi sidder og trækker vejret herinde med de 21% ilt, vi har. Ilten i atmosfæren er fuldstændig entydigt et produkt af fotosyntese. Men hvad der måske er
lidt mindre entydigt, men formodentlig fuldstændig lige så klart, det er bare det, at vi har en atmosfæres tryk i vores atmosfære nu. Det skyldes, at kvælstoffet, det bliver, det er under kontrol af nogle enzymer i mikroorganismer ude i havet og på landjorden forskellige steder, som simpelthen sørger for det, der hedder kvælstofkredsløbet, og det giver den atmosfære, vi har i dag. Vores CO2-indhold i atmosfæren i dag, det har været, det ved vi jo alle sammen, at der er ugler i mosen nu, men at det har dog trods alt gennem stort set ubrudt gennem hele jordens historie holdt vores jord på en temperatur, hvor jorden er beboelig. Det er der sådan set ikke nogen grund til, at det skulle være sådan, hvis ikke det var fordi, at de levende organismer har så en eminent god evne til at kontrollere vores jords, for eksempel vores atmosfære og hele systemets måde at fungere på. Som jeg sagde på et tidligere tidspunkt, så var der jo 30% mindre sollys i den tidlige del af jordens historie. Dengang havde man højere indhold af drivhusgasser i atmosfæren, og efterhånden som solen tog til i styrke, så må vi forestille os, at vores levende organismer har simpelthen været i stand til at regulere jordens atmosfære, ligesom en termostat, og holde den, så vi er nogenlunde der omkring, hvor vi godt kan lide at være, hvor alle vores enzymer og alle de her forskellige ting, vores proteiner og alting virker. Vi virker ikke i meget varmt vand, vi virker ikke, hvis det hele er frosset. Vi skal være i en ganske snæver lille, niche inden for det her temperaturspænd, og det sørger de levende organismer for at vedligeholde. Så den jord, vi er i nu, eller er på nu, den er altså langt hen ad vejen et produkt af livets tilstedeværelse, og at livet har været i stand til at vedligeholde jorden som en beboelig planet. Så har vi det her med liv, som jo har styret den her planet. Hvad er det så for noget liv, der har styret planeten? Ja, det er faktisk også ganske ejendommeligt, at når vi ser tilbage gennem jordens historie, så viser det sig, at langt størstedelen af jordens historie har alt liv på jorden været mikrober. Det har kun været mikroorganismer over det hele. Først for omkring en halv milliard år siden begyndte dyrene at udvikle sig på jorden. Før den tid var det som sagt udelukkende mikrobielt liv. Vi ved ikke, hvorfor det var, at det skiftede. Nu gik det udmærket med de her mikrober. Alt var fint, alt fungerede, som det skulle. Og så for en halv milliard år siden cirka, der begyndte så de her forskellige typer af celler at organisere sig i konsortier og lave noget, som de som os alle sammen. Jeg tror, at med opståen af dyrelivet for cirka en halv milliard år siden, der vil jeg overlade jer først til en pause, og sidenhen til jeres skæbne med æske, som vil fortælle lidt mere om, hvordan det så gik, da alle de her dyr overtog forretningen her. Så tak skal I have.